Som tidligere nævnt har Vejle Brugsskolen netop 25 års jubilæum. Vi besøgte skolen en almindelig hverdag samt på selve den festlige dag. Vi slutter indslaget med et længere uddrag af elevernes forestilling fra Cirkus Panik. TV Ishøj vil i øvrigt en af de nærmeste dage sende hele cirkusforestillingen, og tidspunktet vil blive annonceret på InfoTV. Men nu til Vejle Brugsskolen, og tak for i aften og på gensyn. Jan Bülow, du er skoleinspektør for en skole, som fylder 25 år her om nogle ganske få dage, er det vist. Hvordan ser skolen ud i dag? Hvordan er en moderne skole? En moderne skole, en god skole, er det sådan noget, du tænker på? Hvis jeg kunne give det præcise svar på det, som alle var enige og tilfredse med, så stod jeg ikke her. Så sad jeg derhjemme og skrev tykke bøger, blev stinkende rig. Men det, som jeg selv mener er en god skole, kan siges meget kort, men overordnet, det er en skole i udvikling. Det er en skole, som har nogle dygtige og engagerede lærere, som kan give en god basisviden til glæde for elevernes udvikling. Men også hele tiden er på kig efter, hvad sker der omkring os, hvordan kan vi blive bedre. Men det får mig så til at spørge om, når I nu har de ønsker, som I har der, og udfordringer også, hvor meget har I i grunden lov til at bestemme og gøre selv i forhold til skal vi sige, de styrende organer, ministerier og sådan noget? Ja, vi har selvfølgelig en folkeskolelov, der skal holdes, og den skal både skolen og kommunen rette sig efter. Og desforuden så udgiver jo kommunen sine perspektivrammer og retningslinjer, som afstikker de regler, som vi som skole skal overholde og være lojale overfor. Og når vi til gode ser de to ting, jamen så har vi meget frit slag i Ishøj Kommune. Men det vil selvfølgelig for vidt sådan at komme ind på præcis, hvad vi kan gøre. Men hvem er det, der ligger linjen på en skole som den her? Er det forældrebestyrelsen? Er det skoleinspektøren? Er det lærerne? Eller er det eleverne? Eller snakker I pænt sammen? Ja, det er alle dem, du har nævnt i et forhåbentlig godt samarbejde. Og det vil sige, at der er nogle tiltag, som kommer fra lærerne. Der er nogle tiltag, der kommer fra skolebestyrelsen. Forhåbentlig også nogle tiltag fra skoleinspektøren. Det er jo sådan set i princippet ligegyldigt, hvem tiltalene kommer fra, fordi i en skolelig udvikling, der er der altid nogen, der får nogle gode idéer og siger, at skulle vi ikke prøve det. Og hvis tingene opstår i pædagogisk råd hos lærerne, jamen, så bliver det sendt videre i en skolebestyrelse til drøftelse, og omvendt, hvis det sker i skolebestyrelsen, så bliver det lagt ud til pædagogisk råd. Det kunne være nærliggende at spørge dig, hvad en skoleinspektørs rolle er. Er det at passe på, at kassen stemmer, eller sørge for, at folk møder til tiden eller sådan noget? Men selvfølgelig skal folk møde til tiden, og selvfølgelig skal kassen stemme, ikke? Men jeg synes, at skoleinspektørjobbet er blevet meget administrativt. Det har selvfølgelig noget at gøre med den tjenestetid, der blev indført for lærerne her i april 93, hvor de berømte begreber UF og ØTID blev indført. Det medfører så også en stor administrationsbyrde. Og det er ikke nogen hemmelighed, og det har aldrig gjort den hemmelighed ud af, at jeg ikke kommer ud og overværer nær den undervisning og deltager i den undervisning, som jeg gerne vil. Jeg føler mig i perioder utrolig meget bundet administrativt. Men jeg mener, at skoleinspektørens rolle, det er at være igangsætter, være formidler og være samarbejdspartner og være en, man kan spille bold opad sammen med. Og nu har I så som sagt 25 års jubilæum, og i den anden ende, der sker der noget i den her uge. Der er nogen, der kalder det emneuge, og nogen kalder det featureuge, og nogen kalder det noget andet. Hvad kalder I det? Jamen, vi har en emneuge, og den plejer vi at have to af om året. Og emneuger kan jo bestå af mange ting. I denne her emneuge har vi arrangeret med noget, der hedder Cirkus Panik, og det er der nogle lærere, der kan fortælle om bedre, end jeg kan. Men vi lægger op til en cirkusforestilling for forældre her på lørdag, hvor vi jo så officielt holder vores 25. jubilæumsdag. Vi kalder det en emneuge, og en emneuge kan som sagt bestå af et fælles emne, som man arbejder med på hele skolen. Hos os har vi nogle gange lavet faglige dage, hvor man for eksempel i en klasse kun arbejder med fysik, i en anden klasse kun arbejder med matematik. Men en emneuge, der går vi ind og sløjer fra normalskemaet, slår klokken fra, og så er det jo op til klasselæreren i samarbejde med eleverne at finde ud af, hvad skal indholdet være af den emneuge. Nogle gange så opstår ideen så i lærerkollegiet, at nu går beskæftiget op med det her. Ikke? Og vi har så planlagt vores anden emneuge i det her skoleår, netop på det tidspunkt, fordi vi har jubilæum, hvor det så er lærergruppen, der fik ideen om, at vi skulle entrere med Cirkus Panik. Allan, hvad er du i gang med? At lave slik. Hvad skal du bruge det til? Spise det. Ja, det kan jeg se. Ja, det er jo en dårlig forretning, hva'? Skal du ikke sælge det? Det skal jeg jo på lørdag. Hvad sker der på lørdag? Så er det cirkus. Så skal jeg gå rundt og sælge det. Ja.
Må jeg godt lige spørge, det er sådan noget, det er sådan noget, det ligner at lave sådan noget vingummi nu. Hvordan laver man det? Sådan her. Venter til det bliver hårdt, skal man klippe det. Ja, men hvordan er det blevet? Hvordan er det blevet til det, altså det er nu? Man blander en hel masse sukker sammen og alt muligt. Og så ældre man det ind til det er så. Må lige se den færdige pose derovre. Er det sådan her, de bliver? Ja. Og hvad kommer de til at smage af? Ananas. Jamen held og lykke. Får du en god forretning på lørdag? Ja. Palle Kromand, du er lærer for de hold, der har lavet bolsjer. Hvordan er det gået? Jamen helt salt. Jamen det er gået fint. Selvom vi er mange forskellige aldersgrupper, så er det jo lykkedes meget godt, og de smager også godt, kan jeg hilse at sige. Jamen, det kunne jeg nemlig få dem til at spørge om. Er der ikke ret stort svind i den her produktion? Nej, vi har jo aftalt med børnene, at de fløjter jo hele vejen under produktionen, så kan de ikke have så mange bolcher i munden. Det lykkes ikke hele tiden, men Hvad er det for nogle typer bolcher, I har lavet? Vi har lavet eukalyptus, altea-bolcher, ananas-bolcher, spiderhavl, mentol-bolcher, pebermynte-bolcher, kongen af Danmark. Vi har hele sortimentet. Nu begynder vi på en lille slikpindeproduktion, en nicheproduktion her, så det er også muligt at købe slikpind. Hvad vil du sige, Camilla? Der er en smagsprøve derinde. Ja, der er smagsprøver inde ved siden af bagefter, ja. Der er smagsprøver? Ja, glimrende, så må vi jo derind. Ja. Jamen, tager sig mig, kunne eleverne ikke falde til at indføre det her i kantinen i hverdagen? Jo, men jeg tror, at de, der har været på holdet her, vi har efterhånden fået bolcher nok efter en uge. Det tror jeg godt, vi kan tåle en pause. Jeg skal lige høre dig herover. Hvorfor ser du ud, som du gør i ansigtet? Fordi jeg har været henne i C-huset og blevet malet af en af mine venner. Hvad har det med bolcher at gøre? Ikke noget, men jeg synes, det var meget sjovt. Ja. Hører du til herinde ellers? Ja. Okay, hvad vil det sige, at lave sminke til hvad? Der er nogen til Sjente Cirkusforestilling, der er nogen, der skal sminkes i hovedet og sådan noget, og det står de for. Tror du nu, du kan få det af igen? Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Svend Christensen, har jeg forstået det ret, når en emneuge det handler om at trykke på pauseknappen for den almindelige undervisning, og så i øvrigt tage et eller andet emne op, som hele skolen så beskæftiger sig med? Ja, nu falder det så sammen med, at vi i år har jubilæum, men så har vi jo to emneuger om året, hvor vi så laver på tværs af klasser og fag. Men i år er det altså vores jubilæum, vi fejrer. Og lige bag ved dig, der er der rejst et cirkustelt. Har det noget med emnet at gøre? Ja, i allerhøjeste grad. Det er den Cirkus Panik, der er kommet ud for at hjælpe os med at lave cirkusforestilling, hvor det er eleverne, der er de aktive. Og det er så det, der skal foregå med to forestillinger på lørdag. Men hvor lang tid arbejder I med sådan noget? Nu kalder I det en emne uge. Vil det sige, at det er kun i den uge, hvor I arbejder med tingene, eller har I meget længere forberedelsestid på? Altså, vi har som lærer jo forberedt det i lang tid, men eleverne har været i gang fra tirsdag morgen, og afslutter det så lørdag kl. 1. Der er det så overstået, så det har taget en uge.
Thank you.
Keep your hands in the air.
Det er en kommunal bevægelse. Det er en kommunal bevægelse.